Mit navn er Joachim Rode. Jeg er forfatter og teaterdramatiker, og derudover er jeg fast kunde i tegneseriebutikken Fantask, som jeg er kommet mere eller mindre ugentligt i siden cirka 1982. Og Fantask har spurgt, om jeg ville komme med 10 forslag til tegneserier, man bør læse eller have læst, og det er så gør, at jeg har lavet den her samling af 10 albums, der ligger foran mig, som jeg gerne vil fortælle om her i den kommende tid. Og ja, tilfældet har det jo med at råde over vores tilværelse, så den, der ligger øverst, er en af de her Epic Collections fra Marvel Comics. Og den her Epic Collections, det er, som I kan se, Moon Knight. Moon Knight læste jeg for så vidt i min barndom, i og med den jo kom i farver på dansk, og i forhold til, hvordan Danmark ellers har behandlet DC og Marvel superhelte, så kom Moon Knight rent faktisk kronologisk fra, altså, den danske Moon Knight nummer 1 var den amerikanske Moon Knight nummer 1, og så fremdeles. Og det er for så vidt det kronologiske aspekt, som jeg synes er meget, meget essentielt med hensyn til Moon Knight. Moon Knight i sin første volume har den samme forfatter og den samme illustrator hele vejen igennem. Det er Doug Moench, der skriver den, og det er Bill Sienkiewicz, der illustrerer den. Og om noget, hvad skal man sige, omfavner Bill Sienkiewicz's første 7, 8 og 29 nummer af Moon Knight jo hans helt fantastiske illustrative eksplosion hen over få år. Hvor han jo starter med at være en form for Neil Adams klon, gik vist nok i en form for skole hos Neil Adams, tegnet efter Neil Adams' streg, men udviklede jo mere og mere sin egen mærkelige, dybt personlige, anarkistiske, ekspressionistiske stil. Og det er særligt i Moon Knight, hvor du fra nummer til nummer oplever, at Bill Sienkiewicz er inde i en helt fantastisk kunstnerisk udvikling. I New Mutants, som Sienkiewicz jo også illustrerer 10 numre af Mutant-serien af Chris Claremont, der oplever man jo det der helt vilde i Sienkiewicz fra, at Sal Buscema har tegnet New Mutants i 18 numre eller sådan noget, og så kommer Bill Sienkiewicz ind og starter med nummer 19 eller med nummer 20, og du kan se, altså det er en helt, det er et helt andet illustrationssprog, som Sienkiewicz han benytter sig af. Det er sådan, som jeg mindes fra min ungdom, et af de der helt vilde sådan kunstneriske ryg fremad, som de der to New Mutants numre på hver sin side, vil se Sienkiewicz illustrere. Men hvis man ligesom vil være med fra, hvad skal man sige, Ground Zero i Bill Sienkiewicz's fantastiske illustrationskarriere, så vil jeg sige, at den her Epic Collection virkelig tager dig med, som sagt, fra stueetagen helt op til de øverste tænder af amerikansk tegneserieillustration. Den skal du have. Nu nævnte jeg jo Neil Adams, og det gør så, at nu må jeg så tage den her frem. Det her, det er en klassisk, det er en klassisk udgivelse. DC Comics, det er Green Lantern, Green Arrow. Det er en collected edition, så det vil sige, at det her udgiver hele det run, som forfatteren Dennis O'Neill og illustratoren Neil Adams laver på de her to DC superhelte, Grønne Lygte og Grønne Pil. Der er jo en form for diskussion om, hvorvidt det er Stan Lee's Amazing Spider-Man drug issues omkring Amazing Spider-Man 96-97, eller om det er
O'Neill og Adams' drug issues i den her bog, som på en eller anden måde er der, hvor det, der hedder social relevance, sniger sig ind i amerikanske superhelte tegneseriekunst. Lad det nu være. Jeg er jo Marvel-mand til knoglerne, og vil nok altid derfor vælge Marvel Comics som den sikre vinder. Men jeg vil sige, der er et eller andet i Dennis O'Neill og Neil Adams' alt for korte run i Grønne Pil, Grønne Lygte-serien, som simpelthen, synes jeg, er så utrolig smukt og stærkt og modigt indkapsler den her social relevance bevægelse i amerikansk superheltetegneseriekunst. Sådan så, at det simpelthen er uomgængeligt, hvis man vil have en fornemmelse af, hvad det var for nogle ting, der bevægede sig i superheltetegneserien i start 70'erne. En anden ting, som selvfølgelig er interessant, altså det her er jo den her duo Grønne Lygte, Grønne Pil, hvor Grønne Lygte jo sandsynligvis repræsenterer republikanerne, han repræsenterer det konservative USA, han er jo selv en form for politimand med i Grønne Lygte-korpset, og han er jo så sat over for Grønne Pil, som jo er en eksmillionær, som nu ligesom har omfavnet en ny type boheme-tilværelse. Og Grønne Pil repræsenterer, hvad skal man sige, the counterculture-bevægelsen i Amerika, så de er jo sådan perfekt sat op mod hinanden, Grønne Lygte som republikaneren, Grønne Pil som demokraten, og det er altså bare enormt godt narrativ skruet sammen, men det der man også lige skal huske på er, at Dennis O'Neill og Neil Adams tydeligvis også var sådan rent gemytligt meget, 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 meget forskellige, det vil sige, at forfatteren og illustratoren ligesom også har en eller anden skæv kemi, som jeg virkelig synes finder sit bedste udtryk i netop den her fantastiske bog. Snowbirds Don't Fly, måske den største superheltetegneserie, der nogensinde er lavet om narkotikaproblemer. Grønne Pils protégé Speedy, der er blevet en heroin-narkoman. Det får simpelthen ikke hårdere. Den skal du have. Nu tager vi så den her. Det her, det er hardcore. Nu går vi jo fra amerikansk tegneseriekunst i form af Marvel og DC Comics over til europæisk tegneseriekunst. Westernhelten Red Kelly, der kommer i de her meget, meget flotte sådan, udgaver fra Zoom, som jo altså opsamler tre af de oprindelige tegneseriealbums per bog. Og hvis vi taler nu om perfekte makkerpar inden for fortælling, så vil jeg sige, at Greg og Herman, som man jo også kender fra serien Bernard Prince og altså også Red Kelly, virkelig udgør et af de helt store europæiske tegneseriemakkerpar. Greg som forfatter og Herman som illustrator. Jeg synes personligt aldrig, at Herman har været bedre end som illustrator for Greg. Jeg er selv ikke særlig begejstret for Hermans solokarriere. Der er aldrig faldet noget af ham som tegner, men jeg mener selv, at Greg er ham fuldstændig overlegen, når det kommer til at skrue historier sammen. Sjovt nok kan man sige, at vi er gået fra USA til Europa, men det er jo stadigvæk en uramerikansk genre. Det er western-genren. Jeg vil gerne lige her sige, at jeg også gerne ville have haft Blueberry med i min top 10-bunke, men Blueberry i hvert fald i den klassiske konstellation af Charlier og Giraud er jo sådan out of print. Så den western-tegneserie, jeg derfor har valgt, er altså Red Kelly. Jeg vil stadigvæk sige, at der er elementer af Red Kelly, som jeg på mange måder synes
overgår Blueberry, om nok man må sige Blueberry som samlet værk overgår Red Kelly. Det her er for mig fuldstændig Jagtvejens bibliotek. 70'erne og 80'erne med min farmor oppe i Østerbrogade med en stor pose og låne tegneserier og tage hjem i lejligheden, den trygge lejlighed i Marskensgade og sidde med min farmor og læse alle de her tegneseriealbums, som jeg havde fået lov til at låne. Jeg sagde ordet tryk lige før, og det var fordi, at min farmor repræsenterede en meget tryg verden for mig. Og på en eller anden måde, så har tegneserier nok også altid gjort det samme. Og men, at Red Kelly er en af de her helt tidlige barndoms tegneserieoplevelser, hvor jeg synes, der begyndte at ske et eller andet inde i serien, som jeg synes var lige voldsomt nok. Og det er jo altså den historie, som det her album indeholder. Red Kellys kamp mod de frygtelige Dobbs-brødre. Himlen er rød som blod, løsladt på prøve. En meget, meget voldsom, lang historie, der vist nok strækker sig over 3-4 af de originale albums, måske kun 3, jeg kan ikke helt huske det. Men det er altså et opgør mellem helten Red Kelly og de forbryderiske Dobbs-brødre. Nu vil jeg ikke lave for mange spoilers, men det ender i en opera af vold, som kun er mange kan tegne det. Hvor jeg kan huske, da jeg sad og læste med min farmor i 70'erne, det var godt nok, man må sige, at de gik til makronerne. Og jeg kan også huske, at der sker det, og nu siger jeg det som det er, at Red Kelly jo simpelthen han bliver fængslet for at have begået en række drab i et af de her albums. Og det tror jeg var en af mine første tidlige oplevelser af, hvor det heroiske ligesom tangerer det kriminelle, altså hvor det heroiske ikke er et helt oplagt, singulært element, som alle tror på, men hvor helten selv for at opretholde det heroiske har måttet overskride en grænse i samfundet og rent faktisk må begå kriminalitet for at bevare det heroiske. En meget, meget, meget interessant, uopslidelig konflikt imellem, hvad man kunne kalde statsret og naturret. Så hvis man vil dykke ned i western og Greg, og selvfølgelig have Mans fantastiske illustrationer, men ligesom også smage på noget af der, hvor tegneseriemediet på en eller anden måde transcenderer sine egne umiddelbare grænser, så synes jeg, at du skal læse den der fantastiske Red Kelly-historie om opgøret med Dobbs-brødrene. Nu tager jeg en, som jeg synes er enormt svær at snakke om. En fantastisk omnibus-edition. The Planetary Omnibus. Den her er også komplet, det vil sige, hvis du køber den her, så får du hele Planetary-universet, skrevet af Warren Ellis og illustreret af ham, der hedder John Cassidy, som sidenhen også skulle illustrere Astonishing X-Men og mange andre ting. Jeg tror, at man begår en fejl, hvis man forsøger at fortælle, hvad Planetary handler om. Fordi Planetary er på en eller anden måde en rebus, det er en labyrint, det er på mange måder en uforståelig, avantgardistisk tegneserie. På overfladen er det et eller andet med af en gruppe, der kalder sig Planetary, laver en eller anden tydning af vestlig popkulturel historie. Altså, de dykker ned i noget Sherlock Holmes-mytos, de dykker ned i noget Ancient Civilization-mytos, de dykker ned i sådan nogle forskellige populære kulturelle universer som en form for arkeologer. Og det vil jo sige, at der er sådan en meget postmoderne sensibility, der gennemstrømmer Planetary. Det spiller på en eller anden måde på en masse ting, vi selv som publikummer
filmpublikummer, tegneseriepublikummer selv godt ved, og så dykker de her, den her planetary gruppe ned i den her type bevidsthed og omformer det for øjnene, i hvert fald af mig, når jeg læser det her. Det er jo helt vildt smukt og enkelt illustreret af Cassidy. Det har slet ikke Sienkiewicz's ekspressive, sådan vanvittige stil. Det har en meget sådan nøgtern, renset, fuldstændig sådan genkendelig illustrationsstil. Men så er der altså ham der, som jeg har en mistanke om, er sindssyg, som er ham, der har skrevet den, som hedder Warren Ellis, som altså vikler de her historier ind i noget, som jeg under tiden synes er virkelig uhyggeligt. Og jeg vil sige, jeg er jo stor fan af uhygge, og er også for så vidt lidt selv berygtet for, som dramatiker rent faktisk, at kunne lave noget, som gør folk bare en lille smule bange. Jeg synes, det er meget, meget sjældent, at tegneserier gør mig bange, især i min alt for voksne alder. Men det her, Planetary, det synes jeg er uhyggeligt. Der sker et eller andet med kombinationen af tegningerne og teksten og hvad det handler om, og hvordan den ligesom er skåret, hvor jeg nogle gange synes, at Warren Ellis går lidt for langt ind i mit hoved og begynder at åbne nogle døre i min bevidsthed, som jeg helst vil holde lukket. Så hvis du også, ligesom, hvad skal man sige, godt kan lide sådan nogle oplevelser, så vil jeg sige, så er Planetary virkelig worth a try. Jeg har lånt Planetary til mange af mine venner. Det er ikke alle, der er på den. Jeg tror lidt, Planetary er en enten eller. Men hvis den fanger dig, så vil jeg kalde det noget af det største tegneseriekunst, der er kommet ind for de sidste 20 år. Planetary Omnibus. Okay, nu kommer vi til noget, som for så vidt også er svært at snakke om. Mr. X af Dean Motter er kommet også i de her fantastiske sådan collected archive editions Dark Horse Comics. Mr. X har jo ellers haft en af de mest mærkværdige og obskure og usammenhængende publikationshistorier. Of them all. Mr. X er udkommet på utal af forlag, der har været retssager i Mr. X's kølvand omkring, hvem der fandt på ham. Vist nok dem der laver Love and Rockets, Hernandez-brødrene og Dean Motter og Paul Revoche. Der har været altså enormt mange, hvad skal man sige, problemer omkring Mr. X, altså publikationsmæssigt, ophavsretsligt, hvem fandt på ham, hvem var han. Alt det er jo på en eller anden måde en del af den aura, der skal være omkring en figur, der hedder Mr. X. Men lad os nu bare sige, at det er Dean Motter, der har fundet på ham, at det er ham, der er hovedophavsmanden til Mr. X. Mr. X er, han er insomniac, han er søvnløs. Mr. X er en form for arkitekt. Nu havde vi lige Planetary, de var en form for arkeologer. Mr. X, han er arkitekt, og han bevæger sig rundt i den her fuldstændig fantastiske art deco, retro, futuristiske forfalds Blade Runner by, hvor alle er blevet sindssyge af arkitekturen alene i det, der hedder The Psychotecture of Radiant City. Og Mr. X går så rundt som en form for privatdetektiv slash arkitekt og forsøger at løse den traumatik af arkitektur, der er på spil i Radiant City. Altså dybest set, man behøver vel egentlig ikke sige mere, Mr. X er the shit. Det er en fuldstændig fantastisk serie. Så er den samtidig fuldstændig usammenhængende, og fordi Dean Motter, i modsætning til Warren Ellis og mange af de andre, det er som om Dean Motter har ikke helt
100% greb på potentialet i Mr. X. Så hvad jeg vil sige, at Planetary er fuldt realiseret, er der et eller andet i Mr. X, der gør, at den måske mere sådan kan skimte sit eget potentiale et sted ude i horisonten, men på en eller anden måde fortaber den sig også i en eller anden, ja, i en labyrint, hvor den aldrig helt selv realiserer 100% sit potentiale. Det synes jeg også er et meget spændende element i den her. Det skal selvfølgelig lige med for kendinge, at Mr. X som navn er inspireret af en gammel Ultravox-sang, som netop hedder Mr. X. Det er derfra, din modder altid har sagt, at han fik idéen. Et mesterværk. Godt. Wow. Så fortsætter vi her. Det her, det er heavy også. Det er Munoz, Sampaio, det er Alex Sinner. Vi bliver nu i et noir-univers, hvor Mr. X, han var en arkitektdetektiv, så kan man sige, at Alex Sinner er en efter bogen fortabt, knækket, ødelagt mand i trenchcoat, der går rundt i nogle fuldstændig underbelyste, sort-hvid ekspressionistiske scenerier. Sampaio Sampaio laver altså her et byunivers, som jeg synes er et af de flotteste illustrationsuniverser, som jeg overhovedet kender. Og så er de her historier ganske enkelt så utrolig dystre. Og samtidig har de den her altså krængning ned i lys, skygge. Man tænker virkelig Fritz Lang, man tænker Pabst, man tænker de store film, noir-film fra 40'erne og fra 50'erne. Det er virkelig et noir-univers. Der kan noget. Noget af det er også udkommet på dansk, men jeg vil sige, den her amerikanske udgave, Euro Comics, det er altså virkelig den, man skal investere i, hvis man skal ind i det her noir-univers af Munoz og Sampaio. Den skal man også have. Nu kan vi lige se, hvad vi har tilbage. Okay, nu tager vi den her. Wow, man, det er jo helt vildt. Alpha Flight Omnibus Edition. Det er John Byrnes samlede Alpha Flight. Altså John Byrne er jo simpelthen uomgængelig, hvis man vil læse amerikanske superhelte. John Byrne er jo kanadier. Han er jo med ophavsmand til hele X-Men, New X-Men-universet, som medforfatter og illustrator i det første store Claremont Run på X-Men, sådan cirka fra er det nummer 101 til nummer 143 i 70'erne. Fra den gik Byrne jo solo, blev vist nok frygtelig uvenner med Claremont, gik over og lavede Fantastic Four, et af de største Fantastic Four runs, der nogensinde har lavet. Og inde i det her Fantastic Four run, der lavede han altså også Alpha Flight. Alpha Flight er jo en kanadisk superheltegruppe, som Claremont jo også er medophavsmand til. Der er jo det der interessante, at Wolverine jo er kanadier. Jeg kan ikke helt huske den eksakte historie om, hvem der fandt på Wolverine, og det er der vist også rigtig meget skænderi om, ligesom med Mr. X. Men Byrne er jo selv fra Canada, og Wolverine, Logan er fra Canada, og det var tydeligvis, at det der med, at X-Men jo skulle være en form for international superheltegruppe med Sunfire fra Japan, med Storm fra Afrika, med Thunderbird, Native Indian med Nightcrawler, som er den her sådan centraleuropæiske vampyragtige type, der skulle X-Men ligesom blive en form for global supergruppe, hvilket jo så også ligesom bragte superheltegruppen inden for synsvidde af Canada. Og i løbet af X-Men-serien, der introduceres Alpha Flight jo, som ligesom er en form for statsautoriseret superheltegruppe, som forsøger at ligesom kidnappe Wolverine tilbage til Canada. De vil simpelthen have, at Wolverine skal fastholde sin kanadiske superhelteidentitet. Og Alpha Flight var som superheltegruppe
meget populær, som jeg forstår det. Og så på et tidspunkt fik Burns simpelthen muligheden for at lave Alpha Flight solo-serien. Og jeg kan simpelthen huske at stå hernede i Fantastic som 14-15-årig, og jeg ville kunne, hvis vi nu stod sammen i Fantastic, kunne pege på det præcise sted, hvor Alpha Flight nummer 1 simpelthen var, da den udkom. Det var ligesom før previews, det var før Marvel Age. Der var ligesom ikke rigtig nogen sådan forskræb om, hvad der var på vej. Ting kom lige pludselig, og herunder Alpha Flight nummer 1. Så vidt jeg ved, så er Byrne ikke selv helt så tilfreds med sin Alpha Flight historie. Men der synes jeg virkelig, han tager fejl. Jeg synes på mange måder, at Alpha Flight er noget af det allerbedste, som Byrne har lavet. Og man kan sige, Byrne går jo aldrig helt derud, hvor Bill Sienkiewicz har været. Han går aldrig helt derud, hvor Alan Moore kan gå ud, eller hvor Frank Miller kan gå ud. Byrne er jo en mere konservativ, hvad skal man sige, traditionel superhelte fortæller. Men inden for den tradition, der synes jeg, Byrne stadigvæk rykker grænserne. Hvor meget han end bekræfter traditionen i Fantastic Four for eksempel, så ikke alene så fornyer han den også, men han skubber også til den. The Negative Zone saga i Fantastic Four er nok en klassisk Lee Kirby-agtig Negative Zone-historie, men den er alligevel også meget, meget fornyende, selv i 80'erne, hvor superheltemediet jo i den grad blev fornyet. Og Alpha Flight, synes jeg, på en eller anden måde eksemplificerer noget af det mest legesyge, det mest fornyende, det mest nysgerrige, der er hos Byrne. Og så synes jeg også, at han her er i topform som illustrator. Før jeg lægger den fremme med den her total rekommendation for, at du skal købe den her og læse den, så må jeg også lige, i og med, at jeg ikke har noget Frank Miller i bunken, jeg har heller ikke noget Alan Moore i bunken, hvilket sådan er for mig, hvorfor har jeg ikke det? Nu vil jeg prøve at tage nogle ting, der sådan lå lidt, som ikke var måske helt så mainstream-agtige, som Frank Miller og Alan Moore alligevel er blevet. Det vil jeg sagt, Byrne har jo lidt en krank skæbne, som mange af de her helt store amerikanske tegneseriekunstnere fra 80'erne jo næsten alle har lidt. Altså Frank Miller er blevet sindssyg, Byrne er blevet tosset, Bill Sienkiewicz tegner ikke mere, Alan Moore, en skygge af sig selv. Mange af de her, der virkelig lavede det helt vilde i 80'erne, er på en eller anden måde, det er simpelthen gået dem galt. Jeg tror, at de brændte ud, men det var altså også en fantastisk fornyelse, nogle fantastiske kunstneriske ting, som Miller og Moore og Sienkiewicz, og i hvert fald også John Byrne, bedrev i 80'erne. Og det har gavnet og glædet os alle, men det er altså ikke som om, at det har givet dem et eller andet alt for stærkt greb på virkeligheden. Byrne lever jo i en form for digital eksil. Jeg kunne godt forestille mig, at han måske, om ikke mener, at han er gud, så i hvert fald mener, at han er guddommelig, kombineret med, at han ikke rigtig kan tegne mere, og at det eneste, han nu laver, det er sådan nogle mærkelige Star Trek fotomontager. Sæt det i kontrast til et mesterværk, som Alpha Flight Omnibus, og man må sige, at Byrne har, ligesom Frank Miller, er inde i en mærkelig, destruktiv kurve. Men når han er bedst, så er han fantastisk. Alpha Flight. Hey, det var forkert, det var forkert. Jeg sagde, at jeg ikke havde noget Frank Miller med. Det var helt, helt forkert. Gud, var jeg dog lettet nu. Jeg har noget Frank Miller med, men okay, så har jeg ikke taget Batman med af Frank Miller. Okay, Ronin af Frank Miller. Fordi Frank Miller er uomgængelig, fordi han er simpelthen den største, der nogensinde har været inden for amerikansk superheltekunst, synes jeg i hvert fald. Ronin, en meget, meget mærkelig serie på, så vidt jeg husker, 6 eller 8 numre, som alle sammen er samlet i den her. Den her Ronin ligger imellem, at han slutter sit første run på Daredevil, som jo løber fra 158 til 191, og så er det jo, han springer på igen i 226 med Marzucchelli og laver den fantastiske Born Again-historie.
DC Comics er jo, som alle andre på det tidspunkt, totalt betaget af Frank Miller, og siger jo, at han kan få, hvad han vil hos dem, hvis bare at han vil gå fra Marvel Comics, og her ved Daredevil, og over til DC Comics. Og det første, han så laver hos DC Comics, er altså den her miniserie om en science fiction samurai i et total L.A. dystopi. Jeg kan ikke huske historien sådan, så jeg kan lave den til dig fra A til Z. Men jeg vil også sige, at den her historie, den skal man først og fremmest eje for Frank Miller som illustrator. Og mange jeg kender mener i sidste ende, at Miller er en større forfatter end en tegneserietegner. Mange jeg kender mener, at Millers største ting, Batman Year One, Daredevil Born Again, er lavet sammen med geniet David Mazzucchelli. Og jeg vil nok også vælge Year One og Born Again som mine helt sådan store Miller-værker. Men Frank Miller er jo så stor en kunstner, så selv af de yderste egne og de nederste kældre af hans virke, skal man jo simpelthen fortroliggøre sig med. Og Ronin, der kan du se, at han ligesom har været inden for Marvel-systemet i mange år, har tegnet covers, har tegnet Daredevil sammen med Klaus Janson, og nu er han lige pludselig on his own. Han er blevet en superstjerne, han er på DC Comics, han får DC Comics til at garanterer ham en bedre trykkekvalitet, en bedre papirkvalitet. Han går så at sige amok som illustrator. Det er simpelthen så interessant tegnet Ronin. Den er eksperimentel, den er stadigvæk, den er figurativ eksperimentel, den bider lidt sin kæves i haserne, eller også omvendt. Det er en fantastisk tegnet historie, Ronin. Den er afsluttet, og det er der, hvor Frank Miller ligesom var en upoleret diamant, hvor han kunne gå i alle retninger. Det var råstyrke, det var råtalent. Det her er en rå tegneserie. Ronin skal man have, hvis man kan lide Frank Miller. Right, så skal vi tilbage i tiden. Jeg tror, vi skal helt tilbage til 30'erne. Man skal jo, og det er altså ikke nogen trist pligt, man bør, og man skal, og man må have Tintin af Shea med i enhver top 10 tegneserie bunke. Og de her to, og de ovenkøbet sat i rigtig rækkefølge, de syv krystalkugler og soltemplet, vil så nok være mine favorit Tintin-albums. Der har været en ekspedition til Sydamerika, som på en eller anden måde har forstyrret og ødelagt Inka-mumien Razca Capacs gravsted. Og for det skal de ekspeditionsmedlemmer, der nu er vendt tilbage til Frankrig, for det skal... eller er de vendt tilbage til Belgien? Jeg kan aldrig huske, hvor de her foregår hen. Anyway, for dem, der er vendt tilbage til Europa, for det skal de straffes. Og så alle i den her ekspedition, de falder i en dødlignende søvn, der dog afbrydes en gang ved middagstide i et kollektivt anfald af rædsel på den sindssyge anstalt, hvor de her ekspeditionsmedlemmer nu er indlagt. Og da de blev sindssyge, fandt man glasskår fra en krystalkugle ved siden af deres seng. Nu er der en forsker fra den ekspedition tilbage, der endnu ikke er blevet en gal, og det er jo så det, som vores venner Tintin og Haddock og Tournesol og alle de andre prøver ligesom at involvere sig i for at redde den sidste forsker. Jeg talte før om uhygge og tegneserier, og jeg vil sige, at Inka-mumien Razca Capac, jeg tror ikke, han har tegnet særlig ofte i de syv krystalkugler, men de få gange, du ser den mumie, det er uforglemmeligt og uhyggeligt og sådan mere eller mindre bevidsthedsnedbrydende illustreret af Ashi. De her to historier, en sammenhængende historie, De syv krystalkugler og Soltemplet, er uopslidelige. Det er evergreens, det er simpelthen et mesterværk. Den skal selvfølgelig læses. Så er jeg kommet til mit sidste
indslag her, Linda og Valentin. Linda og Valentin skal man meget nødig have set i biografen. Man skal meget, meget gerne gå ned i Fantask og købe hele serien, fordi det er jo altså den bedste europæiske science fiction tegneserie, der eksisterer. Ligesom Red Kelly kommer Linda og Valentin jo som meget andet, som Yoko Tono, som Natasha, de kommer i de her fede hardback-udgivelser med tre af de originale albums i hver. Og da jeg skrev til Fantastisk for et Linda Valentin-album, jeg gerne vil snakke om, så var det I den falske verden, som jeg mener er nummer 8 eller album nummer 9 af den originale serie. Men jeg, som I måske har kunne høre, har jeg ikke sådan 100% plebian, når det kommer til tegneseriehistorik. Det er i hvert fald inden for den første tredjedel af, hvad man kunne kalde Linda og Valentins universets dramaturgiske udvikling. Linda og Valentin, de her to rumagenter, indgår jo i en helt klar venstreorienteret science fiction tegneserie, hvor at de første numre, Storbyen, der druknede, Herskernes fugle, Velkommen til Alfa-Lol, Skyggernes ambassadør, tydeligvis på en eller anden måde illustrerer hver for sig nogle klassiske marxistiske emner fra Linda og Valentins, altså tegneseriens egen samtid i slut 60'erne og start 70'erne. Storbyen, der druknede, jo er en økologisk katastrofedystopi om et oversvømmet New York. Herskernes fugle handler jo om undertrykkelse og udbyttelse af arbejderklassen. Velkommen til Alfa-Lol har også nogle marxistiske varer og kapitalteorier. Det er ikke for at kalde Linda og Valentin ortodox marxisme, men jeg kan det i hvert fald huske som barn på vej hjem fra Jagtvejens bibliotek i Marskensgade, at have en fornemmelse af, at der er et eller andet i Linda og Valentin, der ikke bare er underholdning, der ikke bare er, hvad skal man sige, sådan rumeventyr, som for eksempel Star Wars, der er et eller andet i det. Og ja, altså ganske langsomt kunne jeg da allerede dengang se, at den første sæson af Linda og Valentin tydeligvis bevæger sig i nogle klassiske venstreorienterede marxistiske dimensioner. Men så på et tidspunkt, så bliver Linda og Valentin til et eller andet. Og det sker jo selvfølgelig i den falske verden. I den falske verden, den kan jeg også huske, at jeg sad og læste med min farmor, den starter jo ligesom med, at helten Valentin, han dør på side 3. Og det var ligesom endnu en gang et tidspunkt i mit liv, hvor det var sådan noget, der bare ikke måtte ske. Det var sådan en, what sker her? Og så lige efter, så lever han igen, og så dør han 2 sider efter, og så lever han igen. Og det er simpelthen fordi, det er Valentin-kloner. Det er Valentin-kloner, der i hver sin europæiske, vesterlandske, historiske epoke, er på en mission, det være sig i en engelsk koloni i Indien, det være sig i en koloni i Nordafrika, det være sig i alle mulige epoker i menneskehedens historie, er der en Valentin-klon, der skal finde og gøre et eller andet, og han kan altså dø. Nu vil jeg selvfølgelig ikke fortælle alt for meget om I den falske verden, men I den falske verden er på en eller anden måde den Linda og Valentin-historie, hvor det marxistiske begynder at knage og briste, og hvor der indtræder en ny tid i Linda og Valentin-universet, som jo ligesom er den tid, som bevæger sig hen imod mesterværkerne, hvad de hedder, Endestation Kosmos, Brooklyn Station, hænder nummer 12, 13, 14 stykker i Linda og Valentin-albumene. Altså noget, som jeg ikke engang er begyndt at kunne overskue endnu, hvad det er, de albums egentlig handler om. Det er bare seriøst avanceret, det som Christian og Michiré har gang i der. Og hvis man ligesom skal ind i den epoke, den postmarxistiske epoke i Linda og Valentin, der hvor det mere bliver en mystisk
og serie, så skal man altså starte med I den falske verden, som jeg genlæste her forleden, og som jeg stadigvæk synes er tegneseriekunst på højt, højt niveau. Det var de 10 forslag, som jeg havde, og det håber jeg, du vil gå videre med. Tak for din tid.